Hej med jer på YouTube. I må godt nok undskylde den anden film. Det var en fejltagelse. Jeg havde taget fejl af filmene. Men nu kommer den rigtige version af den her, jeg gerne vil vise jer. Og det går ud på, det er, at jeg gerne vil vise jer lidt af hvert af, hvad jeg kan. Og måske så brækker jeg mig til sidst. Hvem ved? Kommer noget af det første. Her kommer noget af det første. Zip Drive, man, seine neuesten Technik-Tricks, sagt und darf man an ihn reden. Fy faen da. Jeg er en drillebuks. Haha. Yay. Yay. Hold nu kæft, det var dejligt at få den lort ud. Hallo? Altså. Da, sagde jeg så. Men den tandpasta, den smagte ikke særlig godt. Mamma, så kan den lære den dumme kat. Den har også bare gået og irriteret mig hele tiden, den der kat der. Så skulle den bare have det, skulle den. Så kunne den lære det. Mama way, oh mama way, oh mama way.